Folkens, her i livet, der skal vi gøre tingene i den rigtige rækkefølge. Startet virksomheden i 2012, været i gang i 9 år nu, har haft 23 fridage de sidste 9 år. Man gør tingene i den rigtige rækkefølge. Man får aktiveren først til at betale for passiveren. Og det er det, vi viser her i dag. Jeg startede med vinduesvask, som vi så spanden sat i. Nu går vi ud og giver den noget gas. Men det kan føre til så mange flere ting her i livet. Lad pengene rulle, lad pengene yngle. Så kan man også få lidt morsomt. Lidt sjovt. Husk det! Oh!